Velkommen til sportsmagasinet her på Sydfyn TV. Det skal handle om fodbold. En ny fodboldsæson står for døren. Det skal handle om SFB Ore, der jo i sidste sæson lå i anden division, men nu skal spille i Danmarksserien. Og jeg har holdets cheftræner, Tune Holm, med i studiet. Velkommen til, Tune. Tak for det. Du blev kaldt til de sidste fem kampe af foråret, sidste sæson, hvor jeg allerede var rykket ned. Hvorfor vil du tage de sidste fem kampe? Altså for det første har jeg været med i både Ore og i Svendborg i mange år. Altså, og føler mig lidt som firmaeksmand, så da de havde brug for det, så synes jeg, det ville jeg selvfølgelig gerne. Så det var ikke noget, du skulle overveje så lang tid? Nej, det var det ikke. Altså, jeg var lige, i første omgang så var jeg lige lidt overrasket over, at Chris ikke skulle have længere snor. Fordi jeg synes faktisk, at de sidste par kampe, der, og jeg fik også sagt det til ham, jeg synes faktisk, at det begyndte at ligne, at det var hans hold, som i starten var en vanskelig opgave, han havde fået. Men Svendborg havde faktisk taget stilling et stykke tid før, at det skulle slutte, det der samarbejde. Og så var jeg i tvivl om, at det vil jeg gerne sige ja til. Og det skal vi selvfølgelig snakke meget mere om. Vi skal også lige lidt tilbage i tiden. Hvor har du egentlig fået din fodboldopvækst? Altså, som barn eller som ungdomsspiller, der spillede jeg i Odense KFM. Stadigvæk min klub inde i hovedet. Ja. Det er den første sted, jeg kigger, hvor ligger de henne nu. Ja. og så stoppede jeg faktisk efter, eller da jeg blev seniorspiller. Og en tid, hvor politik og ungdomsoprør og så videre var det, der hele handlede om, og så gik jeg meget ind i spillede musik, og jeg begyndte at uddanne mig som lærer, og var også politisk engageret på det tidspunkt der. Så. Men du var jo egentlig en god, rimelig ungdomsspiller. Du spillede jo på KFM's første hold i hele ungdomstiden, og ja. Var også på et udvalgt fynsk hold. Ja. Men det var bare ikke dig så? Det var det i hvert fald. Altså, jeg var meget optaget af fodbold som ungdomsspiller, men altså, det rykkede jo alt det, der foregik i de tider der i 69 og derudad. Nåede du så slet ikke at blive seniorspiller på et tidspunkt? Nej, ikke andet senere, hvor jeg så begyndte at spille noget seriefodbold ude der, hvor jeg boede. Altså, både i Højby og i Ryslinge. Men du kommer alligevel på banen igen, selvom du går meget op i din uddannelse, og du går op i musik og politik. Du vender alligevel tilbage til fodbold ved at blive træner. Ja. Altså, jeg savnede selvfølgelig fodbolden, og har hele tiden fulgt med i fodbolden. Og så på et tidspunkt, så tænkte jeg, at jeg ville være træner, og begyndte at tage træneruddannelse. Og så blev jeg både træner i Svendborg på det tidspunkt, og jeg blev også instruktør i DBU. Og så begyndte jeg tage fat igen og tog om sig. Og så var jeg jo med i... Altså, jeg blev assistenttræner for Flemming Nielsen i 97. Det var på det tidspunkt, hvor jeg faktisk var snublende tæt på at i Superligaen. Og det var en spændende tid. Men du blev ikke lige kastet ind som assistenttræner. Du har jo lidt med SFB at gøre med nogle U-hold, undertold, og så også Serie 1-holdet. Ja. Jeg startede med at have Serie 1-holdet, og så blev det til, at jeg skulle tage U21 dernede, som Svendborg faktisk også havde store ambitioner med. Og så på der i 97, så spørger Flemming, om jeg ville være assistenttræner for ham, og det var virkelig, der var knald på det tidspunkt. Ja, hvordan var det? Det var lige nøjagtigt det år, hvor SFB var så tæt på at rykke op i Superligaen, hvor I spillede, så vidt jeg husker, mod Aarhus Fremad med masser af tilskuere på lægterne. Der var 7.000 tilskuere. Ja. Men den blev punkteret hurtigt, altså den kamp, fordi de kommer foran meget tidligt i kampen. Og så, altså vi kommer faktisk tilbage i den kamp, men det var for sent, og det endte, som det gjorde. Altså. Men det var vel godt over for dig, udover det var for klubben. Det gav vel mere mod på tilværelsen som træner, og skulle opleve at samarbejde med Flemming Nielsen. Ja, men lige præcis. Jeg fik faktisk lyst til mere på det tidspunkt der, og så tog jeg faktisk 2 år til AaB og blev talenttræner deroppe sammen med 2 andre trænere
en 20-mandstrup, som var som bestod af Superliga, altså Superliga reserver og Danmarks spillere og yndlingsspillere. Der var sådan en 20-mandstrup vi 3-2 år sagde. Og det var sådan det var ikke vi spillede ikke kampe. Altså de spillede på deres hold i weekenden, men vi trænede dem i løbet af ugen. Og jeg kørte så frem og tilbage på det tidspunkt derfra. Var hjemme i weekenden, ikke? Og så boede jeg op hos min svigerfar i løbet af ugen. Ja. Men det var da alligevel nogle gode år for dig, det her med at være assistent for Flemming Nielsen, og I tæt på at komme i Superligaen, og så komme til en topklub, AaB. Altså, du lærte vel mange ting lige i de der få år? Ja, det må man sige. Det gjorde jeg. Det gjorde jeg. At det var, og det gik stærkt også. Altså, der, altså også fordi, at jeg var forholdsvis grøn, da jeg kommer til Svendborg som træner. Men, og lige pludselig så blev jeg kastet ind i store opgaver. Og den næste store opgave, det var, at du blev cheftræner for SFB i 2000 til 2002. Ja. Det var en vanskelig opgave. Var det ikke på et tidspunkt, hvor man mistede mange spillere, hvor man var nødt til at, ligesom at kigge på de unge spillere, der ligesom lå i næste kæde? Jo, det var lige præcis. Altså, der var altså hele den gruppe, som havde været med til at under Flemming Nielsen og var tæt på Superligaen, de forsvandt. De fleste af dem, enten kom de til at spille for andre klubber, eller også stoppede. Der var faktisk en del, der stoppede også. Og så det hold, som jeg også havde, altså det U21-hold, jeg havde haft, før jeg tog op til Aalborg, det var faktisk dem, der så var klar nu til at overtage med divisionen, som divisionsspiller. Ikke? Og det blev så det hold, der de næste to år kom til at være i anden division. Og det var vel også en sejr, I kunne bibeholde status som anden divisionsklub, ved at I egentlig havde mistet så mange spillere i løbet af det år. Det var det. Og vi var faktisk også blevet dømt ud af divisionsfodbold, men det gik faktisk godt. Det var virkelig et sammentømret hold. Det var noget, altså, de havde kendt hinanden hele deres ungdom også, ikke? Som SFB-spillere. Ja. Derefter gik turen i 2002, og der har du så været i mange år, fra 2002 til 2017, hvor du har været i forbindelse med ord. Ja. Hvor sagde du ja til det? Og hvad var din funktion? Jamen, ordskolerne havde lige besluttet, at de ville lave et gymnasium på skolen, og indtil videre, der havde der været noget efterskolefodbold, som faktisk fungerede ret flot. Men de vil gerne hæve niveau til, altså de vil gerne have fodbolden op på et højere plan. Og på det tidspunkt, der var jeg så i øvrigt også havde sagt ja til at træne OB's U19-hold. Og så lavede ORE og OB et samarbejde, hvor de bedste spillere fra gymnasiet efter skolen, de tog ind til OB. Og der blev jeg så spurgt, om jeg ved. Og hvad var sådan målet for dig og skolen og de unge mennesker med fodbold? Jamen i første omgang, der var det jo det der samarbejde med OB. Altså prøv at se, om vi kunne lave noget elite fodbold på ORE. Altså det lykkedes ikke, fordi at, der var for langt imellem OB og ORE. Vi brugte sindssygt meget tid på at køre derinde. Og det var jo egentlig ikke det, der var meningen med fodbold på ORE. Det var jo nærmest at det der med, at man kunne gå ud af huset, og så kunne man spille fodbold og bo der og spise der og alt det. Ikke? Så det var faktisk lidt fejlskudt. Så, vi famlede os faktisk meget det de første 7-8 år, hvor vi prøvede at lave nogle... altså for eksempel så prøvede vi på et tidspunkt at lave en skyggeturnering med ligaholdene i ynglinge, hvor de var et ulige... Jeg opdagede, at de var et ulige antal. Og så, det vil sige, at der var et hold, der sad over hver weekend. Og så ringede jeg rundt til alle de der klubber og spurgte, om de ikke ville spille der i stedet for at sætte over. Ja. Og så fik vi faktisk... Det sagde de ja til alle sammen, så vi spillede sådan en skyggeturnering der, hvor... Senere så lavede vi faktisk et samarbejde med FC Fyn, hvor fordi Dalum, de havde, som var anden hold, og var Danmarks hold, de havde smidt håndklædet i ringen der, de kunne slet ikke få det til at virke. Så ringede jeg ind og spurgte, om vi ikke kunne overtage det der Danmarks hold dengang. Og det fik vi lov til, og tabte stort set alle kampene og røg ned i Fynsiden. Men, og så i Fynsiden, der var vi sådan lidt mere, det var mere, lidt mere vores niveau der, på det tidspunkt. Du var med i et samarbejde sammen med din søn, Bjørn Holm. Ja. Det har vel også været spændende at være far og søn, der har været så tæt på hinanden mange år på og i omkring skoleliv og fodbold. Ja, det har det virkelig. Altså, jeg havde ham også i Svendborg
Han blev også førsteholdsspiller i Svendborg allerede. Det er 97, var han af nogle kampe. Og der kom vi også til at arbejde lidt sammen, men lige nu blev det, nu tog det jo rigtig fart, fordi han havde på det tidspunkt, der havde han efterskoleeliten, og jeg havde gymnasieeliten, og så blev vi om, nu slår vi det sammen og laver en elitetrup, så prøver vi at køre holdet op igennem rækkerne som senior. Altså selvom de egentlig var ungdomsspillere, ikke? Og det gik jo godt, for I startede helt ned i serie 3 og endte op i toppen af Danmarks serien. Var det noget, sådan gik og tænkte, altså vi skal hurtigt op i rækkerne, vi skal op og ligge på niveau på Danmarks serien. Var det en tanke? Realistisk tanke, ja, var, som lykkedes? Når du siger realistisk, altså det var en for sjov tanke, vi havde, fordi vi sagde faktisk, lad os, nu gør vi det her, så rykker vi op i anden division. Og så grinede folk af os, og det gjorde vi jo så også selv. Men alligevel, så vi kunne godt se, vi kunne godt komme afsted derude. Det er nogle dygtige spillere, der. Og I var jo tæt på at komme op i anden division, hvor I lå i Danmark, så jeg har kæmpet med tab, der lige trækte det længste strå. Ja. Ja, vi lå faktisk i 3 år, der lå vi i top 3. Før det så lykkedes, ikke? Men udover succesen, så har det vel også været spændende menneskeligt at ligesom opleve samme trup blive omkring holdet. Ja. Og den her udvikling, man oplever de unge mennesker, spille fodbold og også have et skoleliv lige uden for fodboldbanen. Ja, og det er jo det egentlig også er nu. Altså det der med, at det er en speciel klub, Svendborg Ore, fordi det er spillere, som har været med på et langt eventyr, hvor de faktisk har boet sammen, og vi har været meget tæt sammen i vores skoletilværelse og i vores fodboldtilværelse. På den måde har vi lært hinanden at kende på en helt anden måde, end man normalt gør i en fodboldklub. Altså det har været sådan, spillerne snakker også om, at det er et eventyr, de har været på de 10 år. Ikke? Igennem de mange år, du var ved Ore, så har du virkelig haft fingeren på pulsen, og du har også haft stor kendskab til SFB. Ja. Hvordan var din holdning, der man lidt overraskende meldte ud i 2017, nu vi SFB og Ore slår sig sammen? Det var faktisk en skole, der slog sig sammen med en klub. En klub, ja. Hvordan havde du det med det? Jamen, jeg var stoppet der på Ore, da de tog beslutningen dernede, og jeg synes, det var naturligt. Altså, det var den eneste måde, at Ore kunne komme videre. Og samtidig så var det også et stort win for SFB, at der var så mange talenter, der blev, altså, lige pludselig blev tilført klubben. Så jeg havde det fint med det. Selvom jeg også godt kunne se problemerne i det, fordi det er virkelig to forskellige institutioner, der skal fungere sammen. Ikke? Og det var blandt andet din søn, der også var med i spidsen for det, ja. Bjørn. Sådan set udefra, der så det jo meget svært ud at skulle slå en skole og en klub sammen. Ja. Men jeg synes, at udefra er det vel egentlig gået til at blive en succes? Ja. Eller hvordan ser du det? Jo, men jeg ser det som en succes. Og jeg kan også se, at spillerne, både Svendborg-spillerne og Ore-spillerne, de nyder det. Altså, de nyder det der samarbejde, fordi at Ore har fået tilført noget, som vi ikke har kunnet på Ore. Altså, det der hele den der klubfølelse, klubtilhør og så videre. Og Svendborg har fået noget ny energi udefra, ikke? Altså hvor Svendborg egentlig har ligget med har haft problemer med at få lavet etableret sig som en divisionshold. Ja, og træningsmiljøet blev vel også bedre set både fra Ore-spillerne og så SFB-spillerne. Ja, det gjorde det. Og det er så også igen en fortjeneste, som Bjørn og Jesper Jensen og dem, der var omkring ledelsen der i Svendborg på det tidspunkt, det var vigtigt for dem, det der at få lavet et klubmiljø, hvor der var, altså hvor der både var et førstehold og et andet hold, som var sammen og som lavede klubben. Og de der unge spillere, som så kom ind fra Ore, blev kørt i bus ind, og der blev arrangeret, så man spiste sammen osv. Altså det var vigtigt at få lavet det der til en hel klub. Og det synes jeg lykkedes for dem, og de nyder det på hver sin måde. Og det var jo også dejligt for dig at se Bjørn Holm og hans spillere virkelig blomstre og var tæt på at rykke op i anden division allerede første år med fremragende fodbold. Det var Niels Bytter, der trak det længste strå. Ja. Men så i sidste forrige sæson kom så SFB Ore op på bekostning af Otterup.
det var vel glædeligt for dig, at det lykkedes at blive divisionsklub, ja. Og at Bjørn gjorde det godt. Ja, ja. Og jeg sad også i forreste række hele tiden på stadion, så altså, det var virkelig en fantastisk oplevelse. Og en flot slutning på den rejse der, ikke? Ja. Hvordan var det så at fornemme, at nu er man blevet divisionsklub, og Bjørn, din søn, forlader klubben til fordel for en rigtig flot stilling i FC Midtjylland? Hvordan er det? Hvordan havde du med det? Jamen også fint. Altså det, altså, jeg kunne mærke på Bjørn, at han brændte meget for det. Altså han var jo også børnetræner på det tidspunkt i Svendborg. Og jeg kunne også mærke, at han brændte for den der side af fodbolden med at få lavet et godt fodboldbørnemiljø. Og der så kommer den der tilbud fra Midtjylland med at lave den skole op i Midtjylland, ikke? Og jeg synes også, at det, altså jeg havde det også sådan, at jeg synes, at det var fint, Bjørn han tog et nyt skridt, altså et nyt eventyr, han skulle videre også med og prøve noget andet. Ikke? Og jeg havde det også sådan, at altså jeg var egentlig også tryg nok ved klubben, altså, og de går ud og ansætter Chris, som var fra Otterup der, som har lavet sindssygt flot arbejde i Otterup, og egentlig det så ud som om, at det var det helt rigtige match. Altså, han havde sådan lidt af den samme fodboldfilosofi og stil og så videre. Ikke? Men hvordan var det så for dig at være så tæt på spillerne og så skulle se dem i den her sæson, som nu er afsluttet, at de fik jo faktisk store klø i anden division, specielt i efteråret? Ja. Altså nu er det jo ikke... Nu var de jo rykket op, altså det var ikke noget med, at de lå i anden division, og så lige pludselig gik det dårligt, altså de rykkede op til noget, der var et højere niveau, som de skulle vende sig til. Og så tror jeg, at det var, altså det er stadigvæk ikke en, det er en komplekst sammensætning, den der med et skolehold og et klubhold. Og der er faktisk meget støj omkring en træner i forhold til, hvordan får vi alle ting til at passe sammen, og så videre. Og det var næsten en umulig opgave for en, der kommer udefra, tror jeg. Så selvom Chris Maugård er en meget fremragende og dygtig træner, så skal man måske være helt rodfæstet i det der lidt specielle miljø? Det tror jeg. Altså, det tror jeg. Altså, det, fordi det, jeg er ikke i tvivl om, han er en dygtig træner, Chris Maugård, men altså, det er jo klart, at han er opdraget i en Otterup-klub, eller i det hele taget i klubber, som almindelige klubber, ikke? Og så lige pludselig så kommer der sådan en sindssygt kompleks størrelse der, ikke? Og på den måde, der var det jo egentlig også, altså det var egentlig naturligt nok, de så spurgte, om jeg ville overtage det der. Og det, sådan følte jeg det også, at jamen, selvfølgelig ved det, altså, fordi det er en opgave, der kræver, at man kender det hele indenfra. Ja. Altså. Og som vi startede med udsendelsen, så nævnte vi jo, at du havde de sidste 5 kampe i sæsonen, hvor I var rykket ned i Danmarksserien. Ja. Hvad var så dine tanker med de 5 kampe? Hvad vil du bruge de 5 kampe til, som du altså er overstået? Jamen, jeg vil gerne få det ind i spillet igen og i holdet igen, som de kendte så godt. Både spillestilsmæssigt og måden at snakke til dem på og måden at se fodbold på, som er speciel. Og det synes jeg at lykkes. Altså, der er i hvert fald god energi dernede, og de er glade for deres fodbold. Også selvom de rykker ned. Altså, de kan mærke, at det er rigtigt, det der foregår lige nu. Og hvad er så dine tanker med den nye sæson? Altså, jeg vil gerne... Altså, jeg synes, vi skal tilbage til anden division med det samme, fordi der hører vi til. Og jeg synes, når vi hører til det, så er det også det, vi skal spille, fordi det bliver man dygtigere af som fodboldspiller og spille på det niveau, man hører til. Og når man tager det, så kan man begynde igen at tage det nye skridt. Altså, man skal aldrig gøre sig tilfreds med nogle idéer eller sådan noget. Jeg synes, man må gerne lige stile efter det næste for at blive dygtigere. Og man kan blive dygtigere. Så. Hvad vægter du som træner? Jeg vægter fodboldspillet. Altså, den kærlighed til fodbold, som i sin tid gjorde, at man valgte at spille fodbold og bruge så meget tid på fodbold. Altså, den skal man prøve at have ind i kroppen igen. Og der ser jeg sådan lidt fare i den fodboldudvikling, der er i det hele taget i Danmark og i det hele taget i den vestlige verden med, at,
at virtualiteten har overtaget meget. Altså, der bliver lavet meget statistikker, der bliver lavet meget analyser på fjernsyn osv. Og kampene kommer til at blive meget skabelonagtige, hvor spillerne de får hver sin rolle. Altså, der har jeg sådan mere den der filosofi, at vi spiller det komplekse spil, som det er. Vi skal ikke prøve at simplificere fodbolden ved at lave statistikker og så videre. Altså, vi skal spille det komplekse spil. Det vil sige, at du stikker nogle rammer ud til dine spillere, men udover at de skal prøve at fuldføre dem, så er det vel også, at de skal tænke selv og være kreative på fodboldbanen. Lige præcis. Lige præcis. Altså, det er det der med at læse spillet, når man er i det. Og læse de situationer, der er, når man er i det. Altså, det er lige før. Altså, selvfølgelig får de at vide, om de spiller i den bagerste kæde, eller midtbane, eller angriber, men alligevel så siger jeg til dem, at det vigtigste det er, at de læser, at der er balance på banen. Altså, hvor skal jeg være lige om lidt, fordi ellers er der ikke balance der, og så videre. Og det kan godt være, at en midtbanespiller lige pludselig ryger ned i den bagerste kæde, eller bryder igennem, og så videre. Altså, det er den der at læse spillet frem for at have en fast position og en fast opgave. Og det er vel også meget motiverende for meget. For specielt SCP-ordspilleren, som er vel lidt opdraget til dig? Lige præcis. Det er lige præcis det, de er. Og det er også det, de nyder. Altså, og at det er den spilstil. Det er måske et svært spørgsmål. Hvordan træner man det? Jamen, er det mange samtaler, eller skal det foregå på fodboldbanen? Nej, det er en blanding af det. Altså, nede på ordet, vi har faktisk noget, vi kalder filosofisk forum, fodboldfilosofisk forum, som en gang om måneden, der snakker vi simpelthen filosofi. Og det er ikke filosofi forstået som spillestil, eller fodboldfilosofi. Nej, vi snakker Sokrates og Platon og de der. Og, ja. Altså, fordi hvad er det? Hvad er det, vi kan, vi mennesker? Hvordan kan vi håndtere den der kompleksitet? Altså, så i stedet for at bryde tingene op og gøre det mindre komplekst, så det at kunne håndtere kompleksiteten, det er altså være i den og tage stilling til her og nu. Altså det var den filosofi, vi gerne vil bringe ud på banen. Og vi træner det ved at simpelthen spille sindssygt meget færdigt spil. Og man gør vel også spilleren mere intelligent på en fodboldbane? Det mener jeg, man gør. Ja. Men intelligent på en særlig måde, altså, fordi det er ikke sådan noget med, at man så bliver bevidst om en hel masse ting, man skal gøre. Det er mere fornemmelse. Altså det der med at spille uden at tænke nærmest. Altså man reagerer. Kroppen har det i sig. Hvordan reagerer man i den situation? Og selvom det er en holdsport, hvor der er 11 på banen ad gangen, når der kommer indskiftninger og udskiftninger, så kan man godt køre det der samspil ved, at man begynder at lære hinandens mønstre alligevel. Ja. Jamen, de læser jo hinanden. De ved jo godt, at der er sindssygt forskel på den spiller i forhold til en anden spiller. Og når han kommer, når han bliver skiftet ud, så er det pludselig en anden, noget andet, de skal tage stilling til ved den spiller. Du sagde for lidt siden, der er mange systemer i fodbold. Der er mange trænere, der bruger tid på diagrammer og udspillerne af modstandere. Mm. Bruger du ikke ret meget tid på den kommende weekends modstandere? Nej. Jeg overhovedet ikke. Altså, og jeg er slet ikke ude at se dem spille eller noget som helst. Altså, det, fordi hvis man er det, så falder man i fælden, ikke? Hvor man begynder at pude ind i spillerne, at passe på ham der, han er hurtig, eller hvad man nu kan finde på at sige. Fordi så er det, der er inde i hovedet, i stedet for at have den der kunne reagere endnu. Så det vil sige, at du bruger ikke i din taktik, hvis man på modstanderhold har en høj, meget stærk, hovedstødt stærk spiller, som scoret haver mål, eller en målmand, der er svag ude i feltet. Det er ikke noget, du bruger tid på? Nej. Altså, nu spillerne, de kender godt holdene, så de ved godt, at hvis der kommer en, der er sindssygt hovedstødt stærk, så skal de tage sig af ham, eller bare hvis de ser, han har høj, så tager de sig også af det. Men det hører jo også med til at læse det spil. Men vi indretter ikke holdet i forhold til det. Altså, det gør vi ikke. Fordi så kommer vi til at spille på deres præmisser, hvor vi gerne vil spille på vores egne præmisser. Da du blev kaldt til i de 5 sidste spillerunder i sidste sæson, der fik vi at vide, at aftalen mellem dig og SFB Ore går frem til nytår.
Ja. Men hvis jeg kender dig ret, er det ikke sådan, at du kigger ikke frem til nytår, du vælger at kigge lidt mere langsigtet? Jo, og det vil jeg. Det gør Svendborg også, og Svendborg også. Altså det er mere sådan et spørgsmål om et eller andet med, man kan komme ud af det igen uden en hel masse fiksfakserier og dårlige vibrationer og sådan noget. Altså vi snakker om, at jeg træner nu, indtil anden bliver aftalt. Men altså, det er mere sådan en... Men hvad er det så sådan her i efteråret, hvad er det sådan, du vil arbejde ud over sådan måske lidt anden spillestil, som man har set i den forgangne sæson? Jamen der bliver ikke noget, altså det er den spillestil, som de kender godt. Altså, de kender den jo godt. Der er en sådan 3-4 nye spillere i forhold til det ordhold, der i sin tid spillede sig op i Danmarksserien. Og de kender den også godt. Altså det er bare det, vi vil videreudvikle. Altså vi vil blive endnu dygtigere til at holde fast i bolden, og hvis vi er presset hårdt, hvordan bruger vi det som vores egen styrke? Altså for eksempel så et hold, der presser os hårdt, de bliver også sårbare bagved det pres. Og så bruger vi for eksempel meget tid på at snakke om, hvordan bruger vi den sårbarhed, de har, til vores fordel, og for at spille os bag ved dem, bag ved det, de første pres og så videre. Ikke? Og der har vi haft nogle problemer her i nogle af de sidste kampe, hvor altså hvis der er kommet et hold, som for eksempel det sidste, vi mødte Holbæk her, der spiller vi en fantastisk første halvleg, og så i anden halvleg, så kommer de ud, og så presser de os helt vildt. De har simpelthen aftalt, nu kører vi på. Og der lader vi os kyse, og det må vi jo ikke. Altså der skal vi finde ud af, det her er en fordel for os, at de kommer på den måde. Så. Ja. Og det er sådan noget, vi vil bruge tid på træningsbanen. Når du en dag er færdig med at være cheftræner for SFB Ruhr, hvad så, Tune? Du har jo prøvet sådan lidt af hvert. Ja. Sidder der her en ambitiøs træner, der skal videre? Eller er du sådan en træner, jeg vil gøre alt for SFB Ruhr her nu? Ja, det sidste. Ja. Altså jeg er ikke flere ambitioner-agtigt som træner. Altså jeg nyder det her lige nu, fordi det er mig, det kan jeg mærke. Og det hviler jeg i, så længe det var. Ja, for musikken spiller også en stor rolle hos dig, du er stadigvæk går ud og optræder. Ja, men jeg har to bands, jeg spiller med, så, og det gør jeg også, mens jeg træner nu her. Ikke? Og hvad vi så ser på SFB Ruhrs fremtid, ikke bare den kommende sæson, men hvis vi kigger lidt længere frem, sådan de næste 5-6 år. Mm. Hvordan ser du på det? Altså, jeg regner egentlig med, at det er en stor udviklingsopstigning, men aner det ikke. Altså, fordi der er safthusen også mange... som jeg siger, det er en kompleks sammenslutning, den der, som... Altså, det er spændende, om de kan finde ud af det. Altså, om skolerne kan finde ud af at leve med, at de bliver en del af en klub, og om klubben kan leve med, at altså, der er også noget skole. Men altså, det, indtil videre, der synes jeg, at alle er indstillet på det. Men med det træningsmiljø, og de mange unge spillere, og forhåbentlig også nogle rutinerede spillere, så er der vel også stor mulighed for, at man kan være divisionsklub også måske om 5-6 år? Ja, ja. Helt afgjort. Altså, jeg kan egentlig også godt forestille mig, at det er et trin højere end en division. Mm-hmm. Det kan jeg sagtens. Ja. Altså, der vil komme mange dygtige spillere til Ruhr. Altså, det vi har jo også oplevet efter, at der kom divisionsstatus. Så de elever, der kommer, det er også lige pludselig rigtig dygtige spillere. Fordi altså, de spillere, der er dygtige ude i klubberne, de skal jo, altså ungdomsspillere, de skal jo også finde ud af, hvor hvis jeg kan komme på en efterskole og beholde min status som elitespiller, så tager jeg derhen jo. Og ja. På den måde kommer der mange dygtige spillere. Ja, udover det vigtige med første hold, så er det også vigtigt, at ungdommen har fået en licens. Ja, det er det. Ja, det har også stor betydning. Det er sindssygt stor betydning. Altså, det, altså som jeg siger, det er først og fremmest i forhold til, hvor mange dygtige spillere, der vælger at komme til Ruhr og spille der. Men så også, altså det, jeg synes også, det er en god udfordring for skolerne. Ja. At, både for skolerne og for SFB. Altså SFB kender godt det system, men skolerne, det er en god udfordring for dem. Hvad gør de ved det? Tune Holm, du skal have tak, fordi du kiggede forbi vores studier. Ja. Alt muligt held og lykke med den kommende sæson. Jamen tak skal du have. En fornøjelse. Og dermed er Sportsmagasinet slut for denne gang.
Jeg har en anden sportsgæst klar igen i studiet i næste uge. Så hermed, tak for nu og på gensyn.